Nu skal vi snakke lidt om Instagram. Instagram er et sted, hvor folk de kan connecte med venner, skrive, poste billeder, poste memes, meget vigtigt, videoer, livestream, lave historier. Og Instagram er bare næsten et sted, hvor du kan gøre alt, du har lyst til. Men ja, altså på Instagram, du kan for eksempel, lad os sige, du vil gerne spørge et eller andet om, altså hvis du har, lad os sige, du har 500 følgere, og du vil gerne spørge dem om et eller andet, du ikke kan finde ud af, så kan du altid lave sådan en, hvad det hedder, sådan en, skriv lige i kommentaren, hvordan man gør det her, fordi, ja, så det kan godt, Instagram kan både være en nyttig tool, nogle gange kan det også være lidt, dårligt, fordi man kan få hate, altså man kan få alle andre sociale medier. Nogle folk de kan godt lide at gøre deres profiler privat, det kan jeg personligt ikke lide. Jeg synes bare, det er irriterende, hvad jeg skal accepte, hvad en person, der gerne vil følge mig. Jeg personligt bruger meget Instagram til news som spil, eller memes, meget vigtigt. Og følge mine venner og alt muligt. Jeg synes bare, at det er bare et sted, man kan se lige det, man har lyst til. Og du kan bare følge, hvem du har lyst til. Jeg synes selvfølgelig, at det gør deres profil privat. Men jeg synes bare, det er bare et god app, som jeg synes, der burde være i mange folks telefon. Så ja.